Hej alle sammen, i dag så skal vi spille Bloxfruit. Den her videos formål er at finde en, som er villig til at give mig en Bloxfruit. Så nu skal jeg bare lede efter personer og spørge dem om, ja, subscribe og like selvfølgelig. Det skal I jo altid gøre. Og hvis I ikke ved det, så er det Fortnite Cat her. Og ja, hvis I ikke ved det, så spiller vi Bloxfruit. Hvis I ikke ved det, så gå tilbage i videoen. Okay, subscribe inden de 10 næste sekunder. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Er du galt, du er langsomt. Subscribe over dig. Så der vil at måske er der nogle mennesker her nu. Ja, jeg synes jeg hørte nogen. Ja, jeg hørte nogen. Okay. Can you give me a fruit? Please, can you give me a fruit? Can you give me a fruit, thanks? Giv mig en freaking frugt, din omvendrende nettopose. Can you give me a... Ja, han gider i hvert fald ikke at give mig en... Jeg er ikke engang sikker på, om han kan forstå engelsk. Der we have a problem. Så nu går jeg bare til ø for ø, og håber på, at der er personer over. Jeg føler lidt, der er aldrig personer over på den ø, men jeg besøger den alligevel nu for at se. Styrt det gør op. Nu kan vi tage poolen. Og... Skal I ikke have noget morgenmad? Så, Jeg har gået i pølseborden, jeg er i gang med at spise pølse. lad os se. Er der personer? Er der personer? Er der personer? Er der personer? Personer. Kom nu. Og så skal vi tage poolen, og så skal I vente stedet på, at vi tager tøj på, så indtil byen finder noget mad. Shit. Jeg har nogle kiks, så kan I få nogle kiks. Okay, så... Jeg vil se et hemmeligt rum. I kender det sikkert godt, men... Og så har jeg også brug for hjælp med noget. Jeg aner ikke, hvordan... Fanden... Nu skal jeg føler, jeg så nogen derovre. Du slidt, der er nogen dernede. Okay. Vi venter. Altså, hvad fanden? Hust. Jeg aner ikke, hvad der står der. Jeg tager det som et nej. Jeg er ikke bange for det. Nu myrder jeg. Jeg er ikke... Han er bare ikke... Nå, jeg tørner. Så skal vi flyve igen. Hvis man er over på den her ø, så er man en rigtig bro. Så jeg tænker, hvis der er nogen på den her ø, så forventer jeg lidt, de giver mig en fruit. Altså en frugt. Hvis I ikke vidste det. Som I sikkert godt ved, men... Så... Lad os... Den her video, den kan filme godt tage en time nu, når jeg tænker over det. Fordi hvis så ikke finder nogen, der gider give mig en fruit, så bliver jeg sindssyg. Kom. Så jeg tænker bare flyver lidt rundt og... Okay,
Jeg laver en pakke 2, hvor at vi prøver igen. Hej hej.